Programmet køres i selskab med Nintendo og Gevalia. God tur. Fred, jeg er kendt. Du minder en smule om Steve Carell. Bare stop dig selv. Det er sgu aldrig nogen, der har sagt. Margrethe! Du er der, hendes majestæt. Hendes majestæt! Skal de have? Skal de have? Mere sindre, det er Margrethe. Giv mig 5. Sådan! Nej. Så står han jo lige her. Så ser man gå ind til mig. Hej Thomas. Hej. Det er fremtiden, du. Det er rumskib. Ja. Gør det sikkert. I lige måde. Nu skal spænde dig fast. Ja. Nu skal vi ud og køre tur. Shit, men det er virkelig spacey det her, Thomas. Ja, hvad er det for en bil? Ioniq. Det kan vi snakke lidt om, fordi at, jeg kan huske, i min omgangskreds, så var du jo en af de første, der ligesom slog et slag for, at det var en god måde at køre bil på. Ej, jeg skal bare for være helt ærlig. Altså, det kunne da godt sidde og tage kreditten for, at det var fordi, jeg ville tænke grønt og sådan noget, ikke? Ja. Men det er jo fordi, jeg elsker jo sådan nogle gadgets og ny teknologi og sådan noget. Og da jeg så hørte om den der Tesla i USA, og da den allerførste model udkom, der havde jeg mulighed for at få en af de første styk, der kom til Danmark også. Og det var jo rumskib i forhold til det. Ja. Og det var lige ligesom den allerførste iPhone, man har jo ikke set i Danmark endnu. Der havde vi jo nogen til at stå i kø for os i USA, for så at sende telefon til Danmark. For så at finde ud af, at der selvfølgelig ikke var EU på tastaturet i uger og sådan noget, ikke også? Men det er det der med, at man gerne vil prøve noget nyt og spændende. Men Jacob, nu skal vi ud og køre en tur. Det er jo ikke nogen hemmelighed, vi har mødt hinanden før. Ja, nej. Så jeg er næsten bange for, at det bliver for internt. Ja, men du ved... Nå, det var okay. Det er virkelig mange år siden, vi var den første gang, Thomas. Du arbejdede på en anden tv-station, hvor jeg var inde som gæst. Ja. Og så... Faktisk allerede fra den dag, der blev vi kammerater. Det var så vildt. Vi klikkede, og så var, og du var jo årsager til, at jeg ligesom sagde mit job op og tænkte, nu tør jeg også godt gå selvstændigt og sådan noget. Men du var ikke god til at massere. Så... Jeg var ikke god til den del af det selvstændige erhverv. Men, Jacob, jeg kan så huske, at dengang vi mødtes, ikke også, som så er det 5-16 år siden, regner mig ud til. Der havde du lidt en drøm om rent faktisk at blive kendt ansigt. Ja. Jo. Du vil ikke være med det nu, for det siger man jo ikke, men det er du. Det er rigtigt. Vi bestemte os for op på Kusa, at vi var meget, meget inspireret af Lars Larsen, ikke? Ja. For alle andre, specielt i Jylland, de har haft sådan den, der lever stille, lever godt, ikke? Mm. Og så har jeg altid været inspireret af de her, også udlandet af Richard Branson og hvem der ellers har været god til sådan at sætte ansigt på deres virksomhed. Eller Musk og sådan noget. Lige præcis. Ja. Og jeg var ret overbevist om, at vi kunne nok ikke lige frem vinde over marketingbudgetterne hos Amazon eller Zalando, hvad de ellers sammen hedder, som bruger milliarder, før de begynder at tjene penge, ikke? Fordi de køber marketingdelen op. Så vores marketingmæssige indgang skulle jo være, at vi skulle se, hvad vi kunne komme gratis til af PR og marketing. Og det var det her med at prøve at være tilgængelig for pressen. Så ja, på den måde har du også ret. Ja, og så også det her med, at det gør I jo stadigvæk, lavet de her sådan lidt skæve markedsføringsstunts, hvor I finder på et eller andet helt tosset, og så sidder du i tysk tyrolertøj og taler tysk og sådan noget, ikke? Altså, det er I så ikke blevet bange for med tiden, kan man sige. Det gør du stadigvæk. Og det er fordi, jeg synes, de tit bliver store virksomheder, de bliver så kedelige, ikke også? Og ved du hvad, jeg tror, ligesom dig selv, at vi tager os ikke sig selv så højtideligt. Og det gør du. Okay. Og du ved, selvironi synes jeg klæder alle mennesker, og ikke tager sig selv. Du ved, man skal ture til at pisse på sig selv. Og det fede ved at have selvironi, Thomas Binse, det er, at så gør det ikke så hurtigt, når man fejler eller bliver lidt til grin, fordi så er man den første grin af sig selv. Ja, så kan man sige, det var bare for sjov, jo. Ja. Og det var ikke seriøst. Nej, men jeg prøver at lægge mærke til alle de der folk, der render rundt og ser os. Prøv at kigge nu så seriøst ud og går og... Du ved, at tage sig selv for højtidligt, det skal vi passe på med, synes jeg. Men Jacob, du gik jo fra en karriere som DJ i det nordjyske. Ej, jeg er så glad for, at du kender mig så godt. Til nu er super du... Super idé, jeg sagde ja til det. Ja, er det ikke fedt? Til nu er du løve, og du ved, de fleste, der kender dig nu... Sveder helt enkelt. De fleste, der kender dig nu, de kender dig nok som en forholdsvis seriøs forretningsmand. Ja.
det kan man ikke sige, at det er det. De fleste. At, ja, de fleste. Ja. Men dem, der kender dig rigtig godt og har kendt dig i lang tid, de kender dig jo for at have været DJ og lave alle mulige andre ting. Du havde også på et tidspunkt gang i en pornobiks. Ja. Men det er ikke rigtigt. Og problemet er, Thomas, vi lever i en tid, hvor du kan tage ting ud af kontekst. Ja, det tror mig. Det bliver ikke taget ud. Sådan en klip. Oh, ja. Jakob laver porno. Jeg har set nogle af de andre programmer, du laver, men nogen, der er meget mindre kendt end mig. Ja, præcis. Og du er den mest kendte. Du rydder jo forsider hele tiden, Thomas, på det program her. Nej, Og du er den mest kendte jo. Ja, allermest kendte, jeg har været med her. Det var så lidt. Har du fået den høje tanke om dig selv? Ja, jeg kan slet ikke sige. Måske sådan så højt tid, hvis jeg to minutter efter. Fred, jeg er kendt! For helvede! Nej, hør lige her. Ja. Det er rigtigt, at jeg solgte film, DVD-film op til Norge. Og der kan man da få alle mulige, du kan få. Krimier. Men hvad var det for en genre? Gyserfilm. Hvad var det så for en genre? Du beskæftigede film. Det er jo helt sindssygt. Jeg fandt en producent i USA, der ligger lige uden for Hollywood, rigtigt, ude i The Valley derude siden af, ja. Som hed Vivid Entertainment, og var derovre. Og det, så holdt jeg sådan 41 sorte Mercedes. Hvor gammel var du egentlig der? Jeg var 18 år gammel. Hold op. Og så var du derovre? Ja. Og du var stadigvæk DJ, det jeg skal lige sætte scenen. Ja, der arbejdede jeg som DJ i fritiden, altså i weekenderne, fordi jeg kunne ikke tjene penge nok på min forretning til at kunne leve den 100 år. Hvor du solgte voksen? Så var jeg derovre med det der, og det var alle de tidligere skuespillere, der så arbejdede der. Ja. Det var der en fest? Jeg har mange ture derover for lige at se, om der var godt gang i produktionen. Lærte netværk? Ja, vi så godt om mange af de der. Vi solgte så mange frække film til nordmændene, at vi faktisk blev røget på den her unoteret børsliste i UTC-listen i Norge. Så der nordmændene, de kan også godt lide frække film. Ja. Men så begyndte man at kunne downloade dem og sådan noget, så det var ikke så rigtig fedt. Nej. Ja, det ved jeg ikke. Det har ikke været fedt at arbejde med det. Og så fandt du ligesom ud af, at det fungerede ikke rigtigt. Så endte du op med Pokémon-brødrene. Ja. Ja. Og så de der film, man begyndte netop at kunne downloade. Ikke på det, men også andre film og sådan. Og så var der jo de her to fantastisk dygtige brødre oppe i Nordjylland, som var startet op ude i mors garage. Og så blev vi enige om, at fordi Mark var den dygtigste købmand, og Mike han havde en uddannelse, så han kunne være direktør. Og han var dygtig programmør. Han havde gennemført 10. klasse. Dygtig, nemlig, og dygtig programmør og sådan noget. Og så kunne jeg så komme med min beskedne erfaring i onlinehandel. Ikke? Mm-hmm. Og så gik det egentlig. Og det er jo det, jeg synes, der er tit, man ser med forretning, at man bliver først rigtig god, når man ikke tager sig selv så tidligt, så ved du også, hvad du ikke er god til. Mm. Og så kan du join op med nogen, der kan alt det, man ikke kan. Mm. Og jeg fik først succes, da jeg join op med nogen, der kunne fylde alt det ud, jeg ikke kunne. Og det er sgu meget. Ja, det kan man sige. Det har jeg egentlig også altid sådan beundret ved jer. Det her med, at I har suppleret hinanden mega godt. Ikke? Altså, der, som du selv siger, der har været købmand, så har der været diplomaten. Ja. Og så har der været dig, som måske har været sådan lidt mere sådan lidt... Præcis. Måske mange gange kunne sådan, du ved, sparke døren. Fordi det er sådan mere, du ved, din natur også, at du... Jamen, det kan jo godt være, men det var også det der med, at det er også fint, at man har propfuld af gode idéer hele tiden, at have nogen, der sådan siger, du ved, du kan tage ned på jorden i gang med dem, og også få, sørge for, at der så også sker noget med dem og sådan noget, ikke? Så det hele ikke bare bliver gode idéer. Du har garanteret også mødt mange på det vej, der sagde, den der succes derovre, den idé havde jeg altså for mange år siden. Ja, ja. Jamen, det er jo så, fordi du ikke gjorde noget ved det, eller fik eksekveret på det. Så jeg har været rigtig, rigtig glad for, at jeg mødte de par drengene deroppe. Men nu når det så endte sådan, så du ved, at du gik fra at være DJ til at lave forretninger, til du så fik den her karriere og blev en offentlig kendt person, ikke? Hvad er det værste og hvad er det bedste ved, at du nu har opnået den her succes og er blevet kendt ansigt i Danmark? Jeg har faktisk aldrig fået det spørgsmål før. Nej, det er også genialt. Jeg har arbejdet med TV i mange år, Jacob. Ja, det er rigtigt. Flere gange. Thomas, du kan godt være, at det her det er ikke første gang. Det er første gang, du har kørt bil, mærker det selv. Men, det er det. Hvad er det bedste? Det bedste, det er jo alle de her... Altså, der er jo ikke noget, der hedder Janne over i Danmark. Det er i hvert fald ikke, jeg oplever. Folk er mega søde. Og de komplimenter, man kan få, jamen, det er helt vildt. Det synes jeg virkelig, at danskere skal klappe sig selv på skuldrene. Ja, det er lidt sjovt, du siger det, ikke? Ja. Fordi det er jo tit det modsatte, man hører, det der med, at man må ikke stænge snuden frem. Jeg oplever det virkelig ikke, Thomas. Du har selv været med til nogle af vores
de her cool car race, altså de her superbil, vi laver, ikke? Du har da aldrig oplevet nogen, der råber smartass eller riserbiler eller noget efter os, vel? Nej, der kan så være nogle andre, som fra det celebre miljø, som måske kan få ondt i røven over det eller et eller andet, ikke? Ja, det kan være, det er jo klart. det dårligste ved det. Ja. Det er jo det der med, at man kan ikke bare slukke for det, når det lige passer ind. Mm. Altså, når jeg er ude med mine børn og sådan en gang, så tror jeg godt, de kunne være rette. De synes, at jeg bare var deres far, før at folk misbemærer mig. Men de vokser jo op med det nu. Altså, sådan er det bare. Ja, det gør, og jeg vil heller ikke bytte det, fordi det har virkelig været kun indtil videre en positiv oplevelse. Det eneste, jeg synes, det er mega nedre, det er, at man i Danmark helt... uden, jeg ved ikke om det er ulovligt, det tror jeg det er sådan, at lave en US, skrive alle mulige vilde ting. Men det er jo også fordi man netop er blevet en offentlig person, så skal man stå til mål for alt muligt lige pludselig, ikke? Jo, og jeg har mest set det med andre mennesker, sådan, hvor også nogle jeg har drevet, eller driver virksomheder med, sådan noget, hvor jeg tænker, shit med altså, jeg ved det kan ikke passe, for jeg var sammen med personen den her aften, ikke også? Hvad folk får ud af det, og det man selvfølgelig, jeg snakker med en psykolog om det, at grunden til, at nogle af de der trolls kan finde på at sidde og skrive nogle vanvittige ting, og måske glemmer, at der kan være nogle børn til de her folk, der måske læser det og sådan noget. Ikke? Det er næsten det, der er det værste. Det er jo fordi, at det er en måde at få nogle reaktioner på, og det er bedre end ingen opmærksomhed. Lidt ligesom, at nogle børn vil hellere lave ballade for at få skæld ud, end overhovedet ikke at blive set af deres forældre. Sådan har du da ikke. Så det er sådan var jeg lige med det. Og sådan der er de der trolls derude, der skal man bare huske, det er et lille barn, som hellere vil have negativ opmærksomhed end ingen. Ja, så det er sådan lidt bagsiden af det også. Men det er faktisk meget sjovt, du siger det der med, at man ikke kan slukke for det. Det er der flere, der har sagt. Jeg havde også Felix med, han sagde nøjagtigt det samme. Er det rigtigt? Ja. At man ikke, at det der med, at... Jeg sagde det først, tror jeg. Nej, fordi jeg har filmet det med ham. Ja, men jeg tror, han har set mig sige det før i det interview. Ja, du har nok sagt det i mange andre interviews, faktisk. I forhold til Løvens Hule, der, ikke også? Ja. Det bliver faktisk nødt til at runde. Det bliver sindssygt populært. Ja, det er det gået at komme bag på dig, det her med, hvor populært det program er? Ja, det er det godt nok. Hold da op, mand. Jeg blev også... Det var 3 år siden, jeg satte mig i stolen første gang, ikke også? Og jeg var eddermame nervøs, fordi jeg har jo selv set Løvens Hule komme ind i det der kæmpe studie, ikke også? Som jo er lige så stort som... den der bil. Vild med dans studiet. Og sætte sig i den der stol, hvor... Christian Stabel, som jeg respekterer meget, har siddet i og sådan. Det var vildt oplevelse. Og så efter de her blev sendt de der programmer der. Det var fandme vildt. Det var en vild oplevelse. Ja, du er virkelig eksploderet på de sociale medier og på end man kan få følgere. Ja, det er. Er du blevet mere opmærksom på det egentlig? Sådan tænker du over hvad du lægger op og sådan noget? Ja. Gør du det? Og ved du hvad, det er helt vildt. Nu er jeg har det jo forbi en nu. Og lige rette alle mine dumme stavefejl. Er det rigtigt? Og det er fordi, jeg tænker, der er 500.000 mennesker, der ser det, eller whatever. Ja, ja. Og der er jeg jo lidt ligesom de der tools. Det er forfærdeligt at sidde og indrømme, men nu for sjov prøver jeg lige at starte TikTok op her. Ja, hold nu op, det har jeg godt set. Så tager jeg mig selv lige og sidder og sådan der og følger med, om jeg har fået nogle nye følgere. Likes, er det rigtigt? Jamen, hvorfor gør du det? Jamen, jeg ved det ikke, Thomas. For det er ret sjovt, det der med. Gerne kigge på, hvis du spørger mig, så er jeg sådan cool, jeg er ligeglad med at stå. Jeg har en stor bygdnap, det er jeg overhovedet ikke ligeglad med. Nej. Så det er pinligt. Er det ikke mærkeligt? Sådan er vi mennesker bare. Har vi fået likes, har vi fået dislikes? Hvad skriver de? Synes de er fed nok? Ja. Det er mærkeligt. Men og det værste er, de negative kommentarer, de sidder jo mere fast end de positive, ikke? Det er nemlig fuldstændig rigtigt. Det er så mærkeligt. Jeg husker, var det også, hun engang snakkede om, at da du også tog meget rundt og optrådte med beatbox og sådan noget, at hvis man holder foredrag, det er jo mit pendant til beatbox, ikke? Og der er stående bifald bagefter. Og hvis jeg så kommer ind og siger til mig, at du snakker godt nok hurtigt, så på vej hjem i bilen, det er det eneste, jeg tænker på. Jeg skal også snakke langsommere. I stedet for at huske på de der 500 mennesker, som har haft en god oplevelse. Ja. Og jeg gad, det er mit mål nu her, det er at prøve at blive bedre til at trykke på pytknappen. Ja. Og jeg ved ikke, hvorfor det er så vigtigt for mig, at alle mennesker godt kan lide mig. Men tror du, det er sådan enestående for dig, eller tror du, alle mennesker har det sådan der? Jeg går og bilder mig selv ind, jeg har det værre at jeg er værre, fordi det er jo ikke cool. Altså, en cool person er jo fucking ligeglad, ikke? Ja. Med hvad andre tænker om en, det er jo deres problem.
Og det vil jeg jo også godt. Kender du det der med, at man har et selvbillede af sig selv, ikke? Ja. Som, hvor, sådan ideal, Thomas, hvordan han ser ud. Det er en, der er for trænet, det er en, der er nærværende for dine børn, ikke? Ja, og er ligeglad, hvad andre tænker og sådan noget. Ja. Og sådan et billede har jeg også af mig selv. Og det irriterer mig nogle gange, hvor langt virkeligheden er fra det her billede, jeg har, hvad en god Jakob er. Ja. Men gør du så noget for at nå derhen? Ja, jeg kan godt sige det. Hver eneste dag er en kamp for at være så tæt på det billede som overhovedet muligt. Ja. Men bare det med at fucking tage sig sammen til at træne de dage, man ikke gider. Og, men jeg kan nu bilde mig selv ind, at det er nok også usundt, når man er så træt og sådan noget. Og det er på sent på dagen, og det er på tidlig på dagen. Præcis. Og der var også en møde om en halv time. Det er så irriterende, den dårlige samvittighed, man påfører sig selv. Præcis. Er der nogen, der nogensinde har fortalt dig, jeg ved godt, det er fuldstændig langt ud, at du minder en smule om Steve Carell? Stop dig selv. Det er sgu aldrig nogen, der har sagt. Hvorfor siger folk det? Jeg ved det ikke. Er det ikke mærkeligt? De laver også nogle memes med det og sådan noget. Jeg synes overhovedet ikke, jeg ligner ham. Memes? Jeg hedder ikke det. Hvad hedder det så? Jamen, det var så sjovt, når nogen på plus 40 siger memes. Jeg kunne aldrig finde på at sige memes. Memes, hvad siger du så? Jeg siger det. Memes. Jeg siger slet ikke memes. Jeg ser nyheder. Nå, nej, jeg læser jo. Jeg er på TikTok, jo. Ja, det ved jeg. Virtuoscape. Ja, det er der. Men Jacob, laver du ikke en kop kaffe? Jo. Du må gerne lave det smart, hvis du ikke selv. Ja, men du kører over. Okay, nu kører jeg helt stille over. Det er jo en rallybane, det her. Men det her, det er astma. Okay. Vil det være astma? Det er astma. A-S-M-A, tror jeg. Nej, det ved jeg ikke. Jeg er så uddannet. Det siger mine børn. Det er de der mennesker, der har sådan en stemme med for sådan en. Nå, A-M-S-A. Og så er det så. Prøv lige at høre op i sin. Så kan du lige få det med, fordi så trigger du på algoritmen på astma. Jeg skriver det som tag. Ja, den der smukke lyd fra. Det er en elbil, der lyder faktisk pisse godt, den her. Og så kombinerer man. Jeg bruger mikrofonen hen. Kom her. Ej, hvad lader du? Og inden med astma, så sætter vi mikrofonen. Okay, du skal være helt stille, når du gør det, eller så ødelægger det. Det gør jeg sgu da også, men jeg skal lige sætte den. Ja, laver du sådan nogle live på TikTok, hvor du gør det? Hvor du bare sidder? Det gør jeg, Thomas. Ja. Nu skal I prøve at høre astma lyd af den her, hvor man sætter neglen lige over. Er du klar? Ja. Var det ikke dejligt? Ja, det var dejligt. Jeg fik det hele. Okay. Fik det hele rart. Der var lige 10.000 til jer. Ja, det tror jeg nok, der var. Hvis der er andet i jeres Zoom-kanaler, jeg skal hjælpe med lige at... Ja, og booste. Ja. Er der en sker, den er så gjort mod nu. Gør det noget? Det kan jeg ikke gøre. Og så kan jeg da godt lige lave en kop kaffe og så videre. Ja, men det er ikke kaffe, det her. Nu stopper det. Hvor meget skal det i? To? Ja, to. Sådan. Ja. Hvad hedder det? Okay. Altså, jo. Men Sådan. Men der står 415 og en kongekrone. Hvad betyder det? Jeg er jo så royal. Ja, det ved jeg. Kør lige op på siden. Nå, det er! Se nu! Så kør sgu der! Er det en af dem? De må det da være. Det kan I ikke se. Vi kører sådan noget royal bil. Det kan du sige derhjemme, jeg kroner 414. Ej, jeg er så... Du elsker vores kongehus. Jeg er så stolt over, at vi har det. Ja. Måske de vil have kaffe. Det tror jeg, vi kan da lige købe på siden. Det er jo der Gevalia. Det er ude. Margrethe! Du er der, hendes majestæt. Hendes majestæt! Skal de have? Det skal de da have. Gevalia er godt gammelt dansk mærke, det må de sgu da sige ja til. Hvad byder man uvendte gæster, ikke det? Og det er sgu da uvendte. Ja! Ja. Hey, apropos det. Kom for langt lige. Hey, det er da fint, de kommer ja, nu kommer vi op på siden af dem. Så du skal jeg har lyst til at... Ej, nu. Det har jeg også. Ikke dyt. Jamen, jeg har lyst til at tage kameraet af og pege over på dem. Du vil ikke det gør jeg, når det er. Ej, bare ej, ikke pege. De skal også lov til at... At være sig selv. Jeg ved du er ikke, hvad det er at være. Meget berømt også. Ja. Ej, nu kommer op med sådan her. Nej, jeg dør, hvis det er. Jeg håber, det er nogen. Nej. Jeg kigger ind nu. Ej, sådan der. Hvor er det? Jo. Det er det fucking. Nej. Hvem er det? Det ved jeg ikke. Jo, det var det hele. Kig. Det var Margrethe. Ja, jeg håber, kameraet bliver helt mærkeligt nu. Sorry. Det var Margrethe. Var det ikke det? Jo, det er sådan. Men veninde på samme alder-agtigt. Jo. Eller en fem. Ej, hvor sindssygt. Vi har set, at det er Margrethe, kæmmer fem. Sådan. Nej. Jeg piker. Hvis de ser med mig i sted, så vil jeg gerne sige, at jeg er deres allerstørste fan. Ja, og det er, Jacob. Det må vi aldrig stoppe med. Var det ikke fedt? Vi må aldrig stoppe med det der kongen. Jeg har lyst til at bremse nu, for at se, om de kommer. Jeg tror jo, vi får, som altså forretningsmand, ikke? Ja. Så ser jeg jo, vi kan simpelthen ikke få en bedre return of investment, end vi har på vores kongehus. Der er jo nogen, der er modstander af det. Ja, og ja, prøv at høre, der er så mange penge i det. Hvad tror I, kan jeg se her? At den værdi er, at når man sidder i USA og overvejer sin næste feriedestination, at vi har noget, der hedder Kongeriget Danmark. Ja. Det er jo det, alt magien ligger. Such a nice queen over there! Oh, Carsten! Du som kommer nu her. Hun skal nok heroppe, drejse venstre. Så spørger vi, om det vil have noget kaffe. De skal nok ned på mailen, hvor. Nej, vi skal ikke, fordi hun skal have lov. Og hvis hun er på venindetur, skal hun ikke forstyrres af sådan nogle psykofans som os to.
Ved at, nej, nu vil vi drønne Margrethe, ikke også? Ja. Apropos uventede gæster. Hvis du havde frit valg på alle hylder, hvem skulle du så møde? I Danmark eller hele verden? Hele verden, død som levende. Også død? Ja. Er der en eller anden person, hvor du tænker, okay, ham hende her, gad han virkelig godt? Jack Wills har jeg altid godt kunne tænke mig med. Han er desværre hvem er det? Død for nylig, faktisk. Jack Wills er nok den mand i verden, der har haft flest ansat. Og har været direktør for nogle af verdens største selskaber, ikke? Hvilket? Han lavede sådan en General Motors, blandt andet. Nå, ja, okay. Og Jack Wills lavede nærmest en bibel for, i hvert fald op hos os, i forhold til at drive forretning, der hedder Succes. Mm-hmm. Og den her Jack Wills' bog, Succes, den anbefaler alle at læse, der gerne vil lave forretning. Det var sådan lidt i forhold til, hvordan driver man virksomhed, hvordan accepterer du fejl eller ikke accepterer dem, hvordan hyrer du osv. Han var meget, meget inspirerende. Mm-hmm. Så har jeg jo nogle store idoler på sådan et dag, som netop Richard Branson, gad jeg enormt godt med. Jeg lovede min mormor, inden hun døde her på nylig, at jeg skulle nok komme til middag i vores kongehus. Mm. Hun er også meget, meget royal. Mm. Det gad jeg også godt. Nå, Jacob. Det er din hobby? Ja, ved du hvad, jeg synes simpelthen, det er ren terapi at sidde der i, fordi kender du ikke det, når man sidder og ser, hvis du har haft det travlt eller et eller andet, så sidder man og ser fjernsyn, og så kører hovedet videre med alle mulige tanker. Ja. Når man sidder i sådan en simracer her, så kan du simpelthen ikke tænke på andet end det, der sker lige foran dig. Ja. Så det er nærmest som om, at man bliver helt resettet. Det her er jo et virkelig fedt sted, ikke? Ja, det må man sige. Det er, der er der lidt for bil. Ja, lige præcis. Der er jo bilentusiasterne. Lidt for inden. Og så er det jo sådan en medlemsklub herinde, hvor man kan komme ind. Og jeg synes, det er vildt sjovt, fordi der er jo virkelig fra 15-årige til 55-årige herinde. Ja. Men hvad så, hvad hedder det, tager man altid herned og spiller, eller kan man også spille med hjemmefra? Ja, så man kan jo spille, men det kræver jo, altså så koster det 150.000. Så, sådan set op? Ja, og så skal man hele tiden sørge for at opgradere computeren og så videre. Det fordelen ved at komme herned, det er, der er det sociale i det, og det er mega sjovt, at vi alle sammen sidder og kører mod hinanden. Og så, så virker det jo bare, ikke? Ja. Man sætter sig ind og hygger sig. Så det er jo for mig særligt til at betale et medlemskab i et fitnesscenter. Ja, og det vil du ellers gerne. Ja, jeg vil så sige, hvis du prøver i går, der kørte 3 timer, ikke? Ja. Og gennemblød jeg sved. Ja, ja. Hvad er det? Altså, og hun gik det. Hva? Ja, de er virkelig dygtige, nogen af dem. Ja, de er virkelig gode. Ja. Og det vilde af det er, at man kan høre, altså i første omgang, der vil du simpelthen kunne høre bremserne, de piver, så bliver de kolde. Og det samme med dæk og sådan noget, at de lyder anderledes end, bare du har været ude i sand, så hver et sandgård på dækket tæller, og så i forhold til, hvordan den skrider bilen. Har du bare sat den på sådan noget freestyle kører nu, Jacob? Ja, det er selve timing. Okay. Og det er jo det her, når man, hvis du skal blive god til det her, ikke? Mm. Fordi det er en rigtig simulator, det spil her, ikke? iRacing, så er det repetition, og så lærer der eneste lille pixel på banen, du ved. Mm. Der bremser lige hurtigt for at kaste ind her, for at give lidt gas her, for ikke at komme ud og ramme det grus her, så ikke er rundt, ikke? Og det er du nødt til at køre, du ved, 500 omgange, ja. Der er også meget godt modstand i styret rettet der. Ja, vi går der og kører 3 timer, og så er fuldstændig split af, at jeg er gennemblødt af sved. Men jeg sidder jo også med både køresko og handsker og alt muligt. Så. Det er sjovt. Ja, ikke også? Jo. Nå, men P1, Jacob, det er din hobby, eller hvad? Ja, det er jo det blive. Altså, det er sådan, det er forholdsvis nyt for mig, og det startede med, at jeg var heldig at kunne blive investor i det her center herovre. Og men er det sådan en hjerteinvestering? Ja, det må man sige. Nej, men jeg håber også, at det kunne virkelig være fedt, fordi det er en hurtigt voksende sportsgren, det her med at køre simsport, ligesom da du startede op med at lave computerspil, ikke? Og det blev lige pludselig noget, der også blev taget seriøst. Ja. Og så det fede var, at det her det sådan var starten på en kæde af simracing-centre. Så i stedet for at gå til yoga og træning og sang? Præcis. Og så sidder jeg her og rejser rundt, og det er altså ret sjovt. Ja. Og specielt når man kører sådan, hvor det er socialt, fordi vi kører alle aldersgrupper mod hinanden, og 4 drenge og så videre. Ikke? Er det fordi, du har en drøm om at blive racerkører? Ja. Nej, altså jeg kører race i min fritid eller i min ferie og sådan noget. Ikke? Men ja, det her er mindst så sjovt, også fordi man tør lidt mere, fordi det bliver ikke så dyrt. Ja, ikke eller så farligt. Det gør ikke så ondt. Ja, lige nøjagtigt. Ja.
Så det er ret sjovt. Det er det. Men det er meget sjovt. Nu kender jeg dig, jeg er der godt, og jeg ved også godt, at du kommer fra en verden, hvor der er masser af gaming. Ja. Men mange vil sige, om du er sådan en seriøs voksen forretningsmand, du sidder her og gamer. Ja, om man retter rundt på en golfbane, eller dart, billiard, eller det her, så det har sjovt. Der er mere action. Ja, det er og lækre piler, kan jeg ja. Så det var sygt, at vi kunne tage her i dag. Ja, reklame for vores... Men nu skal du spille et rigtigt racingspil. Ja. Du spiller Mario Kart, du. Nej! Nå! Ja! Jamen, så er det blevet alvor nu, jo. For det med, du kan køre mig til hotellet og det hele. Ja, selvfølgelig. Altså, det er godt nok service. Vi skal jo lige have gang i noget gaming. Ja, det kan jeg forstå. Ja, nu bliver det alvor. Min mor, hun har sat en tid der, Mario Kart. Ja. Hun har sat den på 3 minutter. Okay. Jeg giver dig ikke nogen instrukser. Det har heller ikke gjort med nogen af de andre. Nej. Så det er bare at fyre den af. Yes. Og så snakker vi altså lidt om... Altså med nul instrukser? Med nul instrukser. Men... Du har lige siddet og spillet et meget avanceret spil. Okay, jamen, nu kan jeg se, at jeg allerede har fundet speederen. Ja, okay, det kommer. Ikke. Og hvem har du? Har du det står stille. Okay. Hvorfor holder det helt stille en gang? Jeg tror nok... Og sejt! Hvad kan man bruge pengene til? Det er lige meget. Du skal bare tænke på tiden. Der er der faktisk overraskende god grafik på sådan en her, hva'? Ja, det er lavet som ny en med sådan en OLED-skærm. Jeg gad jo godt, at der var at mine egne børn de droppede det der iPad-spil, ikke? Ja. Og spillede lidt mere på sådan noget her, fordi nummer et, så er der jo ikke 10.000 reklamer konstant, vel? Og som de bliver hjernevasket af, og kvaliteten på de her spil er jo langt, langt højere, ikke? Hvad er det i forhold til gaming? Altså, jeg har PlayStation, Xbox, PC og hele lortet hjemme, og jeg hopper sådan lidt imellem, hvad jeg spiller på, når jeg kan. Hvad er det så for en type af spil? Jamen, nu er det jo så lige blevet det her med simracing, ikke? Mm. Ellers så har jeg jo synes, det var sjovt at spille PUBG. Ja, ja. Eller den her slags spil, ikke? Sådan en Battle Royale-spil? Ja, ja. Okay. Og så synes jeg bare, altså historien og grafikken, jeg satte lige Red Dead Redemption på igen på leden af. Kæft, var det flot lavet, ikke? Mm. Nu ramte jeg kan. Men kan man også godt sige, at det var det, der kickstartede din karriere? Det var jo rent faktisk gaming med Coolshop, måske? Jo, præcis. Og vi har... Så du kom, må jeg lige sige en ting her, fordi jeg tænkte meget over, du startede lidt en karriere i en branche med nogle film. Ja. Nogle voksenfilm, og så kom du over til gaming. Ja. Og kan man sige, at begge steder, det er et sted, hvor man spiller? den der har du glædet dig til. Nu skal du være ærlig, var det derfor, jeg blev inviteret med i dag? Det er for at sætte mig selv, der så du får den der vidighed. Ja. Ej, kan man ikke godt 246, jeg har jo ikke lige nu, der koncentrerer mig lige om, du kan umuligt passe 3 minutter af rekorden. Det er min mor, der har sat. 52, 53, det er ikke engang en rekord. 254. Ha! Yes. Thomas' mor. Du slog hende. Ja, og ja. Jeg vil så sige, at jeg har altid haft ondt af din mor. Jeg har mødt dig og dine brødre. Ja. Men dit forhold til gaming, kan man ikke godt sige, at det har egentlig været startskud også på den her karriere, du nu har haft? Altså. Jo, og der har du faktisk en god pointe, fordi jeg tror jo ikke på, at man kan få succes i forretningen, hvis ikke du brænder for produktet. Jeg synes, det er pisse sjovt. Og fordi på et eller andet tid, så løber du tør for energi, hvis du kun arbejder for at tjene penge, ikke? Og vi har elsket underholdning og computerspil, og vi sælger jo ikke noget som helst på Coolshop, men i princippet ikke kan undvære. Altså, vi har jo ikke hjertemedicin eller andet. Det er jo kun ting, der gør livet lidt sjovere, ikke? Og Coolshop er jo rigtig meget gaming til at starte med. Præcis, og det er vi jo sagde, vi har jo aldrig haft mere gaming på dag, end vi har lige. Du skal køre op i der grønne lys. Så på den måde, der... Så har gaming været med til at forme dig. Ja. Men vel egentlig også det her med, du ved, nu bliver det helt store billede, ikke? Men når man gamer, man får jo også nogle evner på en eller anden måde. Nogle strategiske evner, nogle analytiske evner, nogle reaktionsevner og sådan noget, som man måske ikke kan gøre brug af. Ja, jeg har jo læst nogle artikler om, at i nogle af de her pædagogiske tidsskrifter, at man skal ikke være helt så mange på computerspil, som man frygtede i starten. Mm. Har du også læst noget af det? Jo, i starten læste man jo rigtig mange om, hvor frygteligt det var. Jeg har spillet rigtig mange strategispil, altså Cities, Skylines og de her sådan, hvor man, der er mange elementer i det, at man skal arbejde med opbygning af noget og sådan. Jeg synes det er vildt hyggeligt. Ja. Jeg kan godt lide at spille. Ja. Og kan stadig til voksenfilm også. Hvad? Men Jacob, hvad vil du egentlig se sådan, som højdepunkt indtil videre i din karriere? Det har været 100% en køretur her. Nej, kom on. Der pikkede det. Ah, i dag okay, pikkede det. Ja. Og så, okay, så næst. Næst bedst. Største. Ja. Jeg vil sige, det var en stor fjer i hatten, altså også en stor ære, da Heartland
med Anders Holk i spidsen, valgte at tage med på rejsen sammen med os. Det var stolt af. Det er klart, som de er de dygtigste i branchen, og nogle af de dygtigste i verden, så de gør. Det er klart, hvis når sådan nogle mennesker gerne vil lege sammen med en, så det er jo den ultimative ros, man kan få. En blåstempling af det, man nu laver. Præcis, lige nøjagtigt, ja. Hvor skal så rejsen så gå hen nu? Ja, men altså, vi skal jo bare være af mere af det, vi... vildere, ja, som er jeres motto. Ja, mere af det, vi har gang i. Fordi jeg synes godt, at vi har gang i mange spændende, sjove ting. Jeg læste en artikel. Hvis du bliver spurgt lige nu, så var du sgu ikke rigtig klar over, om du ville lave løvens hule igen. Fordi at det måske fylder for meget, eller der er for meget arbejde, eller et eller andet. Nej. Men kommer du til at lave løvens hule mange år? Det er ikke, fordi der er for meget arbejde. Jeg elsker arbejde. Mm. Men det er det der med, at når man ikke har tid nok i døgnet til, at man synes, at alle kan få den tid, de fortjener, altså og har krav på, du ved, så er det, man skal begynde at sige stop, tror jeg. Altså, mm. Fordi så har man jo kronisk dårlig samvittighed. Ja. Og jeg vil jo være rigtig ked af, at nogen synes, at de er blevet lovet nogle ting, jeg ikke holder. Mm. Når det er sagt, så er vi jo også i en tid, hvor der også er positivt på. Altså, da vi startede op, Thomas, ikke, med at lave noget sjov sammen og lære den anden at kende og sådan noget, der var dem, man altid snakker om, så det var sådan nogen som Sidney Lee og sådan noget, ikke? Mm. Og ikke et ondt ord om Sidney Lee, men jeg er jo ret glad for, at fokuset er de nye stjerner, det er blevet de der seje unge iværksættere, vi har, ikke? Mm. Men det er løvens hule også med til at løfte op, ikke? Ja, og det vil jeg godt gå og bilde mig lidt ind, at det er det, vi kan slå et slag for i det program, at det er de rigtige stjerner her i livet, det er dem, der skal, på. Ja, og tjener penge til det her velfærdssamfund, ikke? Mm. Og jeg synes lidt, at de bliver ikke hyldet nok. Eller det gjorde de ikke. Jeg synes, det er blevet bedre. Jakob, vi skal til at sige farvel. Ja, vi skal så. Ja, det var dejligt at køre en tur med dig. Det er mig, der takker. Virkelig. Det er mig, der takker. Godt at se dig igen. Og i lige måde. Skal vi lukke kameraet nu? Du drikker latte. Åh, han er god til at kysse. Nej, det er godt. Han er god til at kysse. Undskyld. Det er bare, at jeg skal være helt sikker på, at fordi du ved, vi gør altid det der med, at vi filmer nogle gange, introen to gange. Okay. Ej, det går med. Det går med til at gå helt galt. Der gik en lige gang.